godt lide grønlandske kvinder, var. Jeg kan godt lide alle slags kvinder. Tror vi så en rigtig galep, hva'? Jan, han er sygeplejerske på Sana. Sygeplejerske? Hvis du har givet mig rar. Han er jo bare sådan til så. Hvad? Hjemme hos hende. En pige? Jeg forstår sproget. Det er en vandig forskel. Vi manker så hun med, de hader os. Hvad betyder egentlig galek? Resonancer. Galep betyder, at du gør dig selv til offer. Du vælger at bruge din knytnæve og udtrykke din smerte. Der er kommet brev fra din far igen. En kære søn lader skrige. Hudløst ærligt. Intet skjult. Ang galek. Galak, galak jalan